Kern Hansen har været kunde i Sydbank i snart 14 år. Han har arbejdet hårdt med sin virksomhed, sine mål og sin familie. Han er en mand, der vil være tæt på de ting og de mennesker, han bruger sin tid på. Også sin bank. Som bank er man jo en del af folks liv, og livet er ikke til at forudsige. Heller ikke for os. For Kern er der sket så meget. Familie, børn, skilsmisse, alenefar, børnebørn, hus i Tyrkiet, en drøm om eget hotel. Jo bedre man kender sine kunder, jo bedre kan man rådgive og hjælpe. Så giver det mening at gøre sit arbejde. Uanset om det handler om dagligdag, eller drømme, eller begge dele.